Vores mission, det er at redde verden fra dårligt design og skabe meget mere fantastisk design. Heldigvis så findes der en masse gode designværktøjer, der hjælper os med at gøre netop det. Desværre så oplever vi, at de her designværktøjer slet ikke bliver brugt så meget, som de egentlig kunne gøre, og dermed får de ikke realiseret deres potentiale. Som underviser og bruger af de her værktøjer i mit eget arbejde til dagligt, så forstår jeg virkelig godt, hvorfor. Fordi UX-design er desværre en rodebutik. Der er så mange forskellige værktøjer og versioner af værktøjer, der ikke rigtig passer sammen og er integreret og bliver formidlet på meget forskellig vis, der ikke rigtig tapper ind i en overordnet logik. Derfor har vi påtaget os den opgave at konsolidere optimerede værktøjskasser, så du kan bringe dem i anvendelse meget lettere, meget mere effektivt i din hverdag med dine arbejdsopgaver. Det sikrer vi på flere måder. Dels så har vi masser af tid på kurset til dialog med dig, til hands-on øvelser og til at forklare emner flere gange fra forskellige vinkler, indtil det netop resonerer med din faglige baggrund. Det andet vi gør, det er, at vi leverer ubegrænset support på de her værktøjer, når du har været på kursus. Og du hørte rigtigt, ubegrænset support. Det betyder helt konkret, at du altid er velkommen til at ringe til jeg og mine kolleger, tage et online møde, skrive en e-mail til os, få feedback på arbejde. Det er nogle af de måder, hvor vi hjælper dig til at realisere værdien af de her værktøjer efterfølgende kurset, og dermed realisere vores mission om at skabe fantastisk design i verden til glæde for brugerne og selvfølgelig din forretning. Hvad gør du herfra? Måske du allerede har læst lidt om de forskellige kurser, vi udbyder, og måske sidder du med et spørgsmål om præcis, hvad for et af dem, der vil være mest oplagt for dig at vælge. Det spørgsmål vil vi gerne hjælpe dig med at kigge på, så du kan bare ringe til os eller skrive til os, så kan vi tage en sparring om, hvor vi præcis får lavet det bedste match mellem dine behov, din faglighed og et eller flere af vores kurser. Vi sidder klar til at tage snakken med dig.